I Forum Horsens er man i fuld gang med at forberede den række af EU-møder, der skal finde sted i forbindelse med det danske formandskab i månederne april, maj og juni i år. Det er Hotel Opus, der har vundet udbuddet, og Hotel Opus lejer som mødelokaler i Forum Horsens. Et lille sekretariat i Forum Horsens har travlt med at sikre, at alt er klar til mødevirksomheden. Det skitseres nøje, hvordan lokalerne kan ændres fra deres daglige funktioner til det, der er behov for ved EU-møderne. Tag nu hal 2. Sådan er den daglige funktion i hallen. I forbindelse med topmøde EU 2012 her i Forum Horsens, der vil vores gamle hal 2 træningshal blive brugt til selve topmøderne, og at den bliver indrettet sådan, at vægene bliver draperet. Der kommer andet lys op. Vi får den obligatoriske firkant mødebord midt i salen, og alle ydersigerne på hallen bliver faktisk brugt til tolkebokser. Så det er en total omforandring af den velkendte hal 2, som i dagligdagen nok går under navn baskethallen. Det er ikke blot Forum Horsens, men også AC Horsens, der stiller lokaler til rådighed for EU-møderne. Heroppe i Hansen og Nissen Loungen, som jo AC Horsens stiller til rådighed i hele perioden for arrangementet, det var nødvendigt, fordi presse og journalister kræver utrolig meget plads, og de får baser herovre i loungen i hele perioden, og de tekniske installationer bliver så store, at det skal faktisk stå i 3 måneder og ikke kan bruges til andet. Men det er her, de får baser, og det er her, det bliver sendt ud til hele Europa. Alle informationer omkring møderne. Oven på Hansen og Nissen Loungen har vi en del skybokse. De vil blive brugt som mødelokaler og arbejdslokaler i forbindelse med EU-aktivitet. Her ved bagindgangen af Forum og i forbindelse med scenen, der skal vi have skabt plads til 600 spisende gæster. Og det er jo ikke bare sådan et almindeligt telt, vi bygger. Det er faktisk stort set en bygning med alle installationer i, og man laver en gang fra Forum og ned til vores udvandafsnit, vores parkeringsplads ned bag Forum Horsens, hvor vi stiller telt op med køkkenfaciliteter og toiletter til 600 personer. Og det skal stå der i hele perioden fra 1. april til 1. juni. Udgifterne i forbindelse med, at Forum Horsens bliver parat til at være mødested for EU-møder under det danske formandskab, betales af Udenrigsministeriet.